Sociale medier overalt. Man er social på mange forskellige medier, og det hele handler om at connecte. Facebook har for eksempel 1,3 milliarder brugere i verden, og har fået det siden 2004 og er kongen af de sociale medier. Efter Facebook kommer Instagram og Twitter. Størstedelen af de, som bruger de sociale medier, er de unge. Ud af 327 mellem 12 og 18 år er 86% aktive på de sociale medier mindst en gang om dagen. Næsten 40% svarede, at de tjekkede de sociale medier mindst 5 gange om dagen. Og det tal stiger. Statistikken taler for sig selv. Danmark er et af de lande med flest Facebook-brugere i verden. Er danskerne ved at blive sociale medieafhængige? And how many of you are on Facebook? A lot of you on Facebook? Vi spurgte nogle unge om, hvilke sociale medier de brugte. Facebook. Jeg bruger Vi bruger Facebook, Instagram, Snapchat. Instagram, Snapchat, Facebook, Twitter. Facebook, Snapchat og Instagram. Facebook, Instagram, ja, det samme. Det hele. Siden 2010 har Instagram fået 200 millioner brugere, og Facebook har siden 2004 fået 1,3 milliarder brugere. Facebook and Instagram are both really popular with teens, both in the US and globally. I think what you're starting to see is that there are all these different ways that people want to share and communicate. I think increasingly people aren't going to get them all from just one app. Vi har observeret, at danske unge bruger de sociale medier meget. Vi undrer os derfor over, hvorfor og hvordan det sociale samvær har ændret sig gennem tiden. Det vil vi gerne undersøge for at vurdere, om udviklingen af socialt samvær er i forfald, eller om det bare er en ændring. Vi har valgt at have fokus på unge i vores projekt, da vi har observeret, at unge er kernebrugerne af sociale medier. 81% af danskerne er på de sociale medier, og 57% af befolkningen i Danmark er på Facebook. Man kan vist roligt sige, at Danmark er Facebook-invaderet. Vi spurgte unge om, hvor mange timer de brugte om dagen på sociale medier samlet. Max en halv time. Jeg bruger nok en time. En time? Ja. Okay. Alt for meget. Nok. Mest af dagen. Okay. Et par timer eller sådan noget. 2-3. Ja, 3 timer eller 3 timer. Alt for lang tid. Ifølge vores statistikker bruger mange unge meget tid på de sociale medier. Derfor ringede vi til internetpsykologen Anders Kolding Jørgensen og spurgte ham, hvorfor sociale medier er så tiltrækkende. Så det vil sige, det at der hele tiden løbende kommer dryppende små nye ting hele tiden, og der alligevel er kommet noget. Det er en af de ting, som på sådan et mere, kan man sige, adfærdspsykologisk plan, er med til at ligesom, belønne os for hele tiden at sætte det her frem og kigge og gøre, at vi hele tiden lige skal se, om der nu er kommet noget. Det er et aspekt. Så det med, at du har alle dine venner der, de kommer løbende med opdateringer på alle mulige tidspunkter af døgnet, du ikke selv kan bestemme noget til at gå ind og kigge, om det er noget spændende, der er kommet. Og så det, at du også selv, når du skriver noget, kigger efter det allervigtigste i verden, nemlig feedback. Allerede de ting er med til at gøre os meget, meget interesseret, især det med feedback. Så sker det, at der bliver frigjort nogle belønningsstoffer. Der kan faktisk nogle små hormoner, som også kan blive skudt ud i kroppen. Og for eksempel kan du opleve, hvis du for eksempel lige tager din telefon frem, og så oplever du lige, at du har fået 35 likes. Der sker sådan en lille bitte brus, der lige går igennem kroppen, og det er faktisk noget hormon, som bliver skilt i din krop som belønningsstoffer. Det er meget, meget lækkert at få. Ja. Altså det her i det hele taget at få de likes, det fungerer som små belønninger, som små sukkerbidder til hjernen. Men et andet aspekt er jo, at det der så er kommet, det er jo dialog. Det er dig, der skriver noget, og så nogen, der skriver tilbage. Og når du for eksempel lige poster et billede selv, så går der en gang, hvor du lige skal ind og poste. Så går der 10 gange, hvor du lige skal ind og se, om der er nogen, der har liket dit billede. Hvis der kommer nogle kommentarer, skal du lige kommentere og like deres kommentarer, og måske er nogen, der liker din. Vi sidder der ganske vist sammen, men vi sidder hver for sig, fordi hver er opmærksom på deres online tilstedeværelse, hvor de hele tiden tjekker, hele tiden fortæller, hele tiden er et andet sted. Før den sociale revolution og de sociale mediers opfindelse var der f.eks. foreninger og klubber, man kunne mødes og være sociale i. Men med de sociale mediers indtræden i vores hverdag kan alt det foregå på nettet. Selv børns læring kan foregå online. Nogle forskere mener dog, at der går færdigheder tabt i processen.
Men med digitale medier kan børn og unge hurtigere udvikle ting som sprog og reaktionsevne. De digitalt indfødte, generation internet bliver vi kaldt. Os som er vokset op med internettet voksne omkring os og ser det som et selvfølge at have internet. Og advaret bliver vi det også fra alle steder. Altså mennesker har jo, og har sikkert også altid haft et eller andet behov for anerkendelse og blive accepteret i sociale sammenhæng. Man skal blive sådan en glansbilledersamling og rulle igennem sådan en Facebook-side, fordi at alt hvad man møder, det er det idylliske udpluk af ens venners hverdag. Vores forældre har jo ikke været helt den her ungdom igennem med at skulle sidde og klikke sig igennem Facebook. Nu har de fleste jo Facebook, det er jo meget mere unormalt ikke at have en Facebook i dag. Sådan var det jo ikke, da de var unge. Så jeg føler lidt, at vi er en generation, der ikke er blevet klædt ordentligt på. De moderne kommunikationsmidler med internet og Facebook rummer fantastiske muligheder, men der er også farer forbundet med det. De meget unge kan blive så optaget af det, at de så at sige lever i cyberspace, at virkeligheden leves på anden hånd, i et slags udstillingsvindue, hvor det mere gælder om at tage sig ud, end at være sig selv. Men er de sociale medier ligefrem blevet nødvendige? Jeg ved ikke, om det er nødvendigt, men det gør det lettere. Man kan læse nyheder. Det gør det i hvert fald lettere. Sådan. Altså der er nogen, hvor man er afhængig af, at, hvad kan man sige, at skrive med folk, så man ikke har deres nummer eller noget, men nej, man har ikke brug for det. Men... Nej, ikke sådan nødvendigvis. Altså, da det ikke fandtes, så var det jo ikke nødvendigt. Eller? Ja, jeg synes faktisk, det er helt nødvendigt. Det synes jeg også. Men det... Vi spurgte også de unge, hvad de synes fordelene og ulemperne ved de sociale medier var. Fordelen er, at man kan kommunikere med andre fra andre lande. Det er nemt at komme i kontakt med folk, og at det ikke sådan behøver at være så privat med nummer. Ulempen er, at man jo rent faktisk ikke er sammen altså på sociale medier, man sidder foran en skærm. Og hvis der ikke var Facebook eller Instagram, så kan man måske mere snakke med folk face to face og mødes med folk. Man bliver afhængig af det på en eller anden måde. Ja, det er ulempen. Ulempen, det bruger rigtig meget ens tid, så man er mindre social, så sammen med sine venner over Facebook. Der er jo for den første ulempe ved at man kan blive mobbet, hvis man lægger ting ud, som man ikke lige tænker over. Vi kan konkludere, at det sociale samvær har ændret sig, fordi mange ønsker at komme i kontakt med hinanden nemmere og hurtigere. Det er lykkedes ved hjælp af de sociale medier. Men der er også ulemper ved de sociale medier. Mange har en tendens til at lukke sig inde digitalt frem for at være fysisk sociale. En anden ulempe er, at det kan være meget tidskrævende at være online hele tiden. Om udviklingen af det sociale samvær er i forfald eller ej, mener vi er op til den individuelle. Men vi mener også, at man er nødt til at tage både det tidsforbrug og grad af nødvendighed med i overvejelserne.